Nu lander vi teltet. Mm. Og så ser tager vi, hvad der sker. Så tager vi teltet. Kraft helvede mig. Så gør vi det. Kraft fucking fandme satan i røvhullet. Så skal der bare nakkes. Op i tarm. Ja, sut tarmen, ikke? Helt i bunden skal den. Ja, ind i tarms oral. Den skal lige op og prikke til ben. Åh, fuck, mand. Fucking lortespil, mand. Du stresser for meget over det, tror jeg. Jeg er i dit hus, Sæbe. Ja, jeg er udmærket glad. Ja, men jeg vidste ikke, jeg er vant til ingen battle awareness, så... Hej, har du en shotgun? Ja, vi ved, at lige så snart Gex han fucking starter med at optage... Der er en lige uden foran her. Jeg har kun en pistol. Okay, han er ikke noget på mig, men sådan er det ikke i bilen. Han står jo med en økse. Fucking lort, mand. En økse? Ja. Så var der makaber. Så er du ind i huset igen, Simon? Hvad siger du? Du gik ind i huset igen, simpelthen. Jeg har kun en pistol. Ja, så løber Simon lige forbi der. Lige. Ja, men han fik et kill. Oh shit, jeg bliver knippet, Simon. Jeg er færdig. Jeg er færdig som gårdsanger. Jeg kan ikke bygge noget, jeg har ikke nogen materialer. Hvor er den anden? Kommer lige rundt om hjørnet derovre. Jeg ved ikke, om jeg når det ind. Ej, min... Hvorfor, der er en nede lige der, han var lige ved trappen herovre. Han løb op. Bombard. Jeg har det så dårligt, min tarm er destroyed. Men den fucking shotgun pick er mand. Han havde ikke noget healing i det, havde han sgu ikke engang. Har du noget healing, Sable? To sekunder. Ja. Har noget blue stage eller noget? Nå, det du står og drikker nu? Okay, ja, okay. Jeg har to. Ja, jeg har. Ja, nå. Oh. Der er en derinde. Han kommer ind nu. 3, 2, 1. Han er ovenpå. Har du pistolskud? Nej, jeg bruger dem selv til min UCI, det næste jeg har. Jeg har kun 4 nu. Jeg er ked af, du er en. Der er et eller andet, der lige står i nærmere. Han sidder hen. Oh. Han er herude. Han lader lige trappen herude. På lukkommet der, eller hvad? Ja. Jeg udlægger trappen. Han er. It's not. Outplayed, bitch. Holy shit. En lille kusse, mand. Har du en shotgun, ekstra shotgun eller noget? Nej, jeg har kun en. Har kun en der pumpe. Shit. Det swear. Der var den der lyd af magiske ting der. Åh, det er på vej. Der kommer pigge. Ej, du fik ham! Jeg skød ham i hovedet. Ind til nøgt. Jeg kan ikke... Hold han... Så har han den anden over på den anden side, den nakker ham. Der er en shotgun her. Jeg kommer. Jeg får så nøje på, når den væg, da den bare exposer hele verden. Jeg har 8 HP, bro. Du har ikke noget mids, vel? Inde. Nej, du har selv lov. Jeg har en... Nej, vi skal bare have noget healing, mand. Jeg har tjekket etagen ovenover, det er ikke fordi, der er noget synlig healing. Det kan tage alt, han tager mig der. Han ligger sgu. Var det jo også en bus? Jeg fjerner lige trappen. Nej, ingen vinduet her. Lige. Ja, han bygger ud. Hvad skal jeg gøre her, altså? Han er en kanin. Han er en farlig kanin. Ikke badeværelse. Jeg tror, han døde der. Kom, Sebe. Kom. Jeg kravler så hurtigt, jeg kan. Luk ikke døren. Det gør du måske ikke. Nå, så får jeg lidt mere liv. Nå, det skulle jeg her. Bilkaståbningstid i påsken. Skat, jeg er pisselig glad. Altså, vi sidder og spiller hardcore. Og vi sidder og optager. Jeg er lige glad med bilkaståbningstid i påsken. Altså, er du sindssyg, eller hvad? Er du sindssyg? Har du lige servicemeddelelse? Er du blevet fuldstændig sindssyg? Den her episode, den er sponsoreret af Bilka. Til jer, der eventuelt sidder derude og skal i Bilka, så kommer der lige her en servicemeddelelse. Jeg ramte 2 gange. Hvor fuck er egentlig her? Han nok. Pig. Healing? Nej, fuck, han er ikke noget healing heller. Ej, vi er så bøssedøde, mand. Det er helt sindssygt. Jeg ved til at fikse den her bygning, der bliver konstant smadret, altså. Pigger han stadig dernede rundt om hjørnet? Fanden. De
De er stadig lige dernede rundt om hjørnet. Jeg har slidt dem alle sammen, mand. De er lige hernede nordøst. Er de dernede? Skal jeg løbe ned og prøve at brute dem eller noget? Okay. Og rimelig sygt skulle lige være nu. Jeg kommer ned til dig, Mr. Goose. Hvor fanden er du henne? Jeg er ovenpå. Kom ind og se, hvor til dig ud. Hej. Fuck, vi har så lidt liv. Jeg tager med her. Det var ikke mig, der satte det der. Ej, hvor er det klamt det her. Det er det, får jeg ikke lov til. See you on the other side, Mr. Sebe. We're gonna to... Det er jo helt vildt, de bare hænger i sådan en tynd tråd, man. Holy shit. Ja, vi har det ikke så godt. Jeg bygger lige over her. Hvor fanden? Hvor er det fjort? Indlagt. Nice. Han hopper ned til mig simpelthen. Hvad fanden? Jeg fik også lige skudt fisen på ham der. Stadig ingen healing. Hvad skal vi... Holy shit. Double pumped bitch. Jeg blev eddermame med double pumped lige pikken, mand. Det er helt sikkert. Ej, hvordan kan vi blive ved med det her? Se, hvordan kan det gå det her? Altså, hvad fanden? Mids? Jeg er så meget i healing underskud, mand. Der er der ingen, der lavede en shotgun, kan jeg. Det var mig. Det var mig. Nå, okay. Er der ham den pink panda, vi har tilbage, eller hvad? Ja, det er ham, tror jeg, mangler. Ej, der er ikke noget healing et eller andet sted. Kan vi ikke bare kigge ned ad vinduet og se, der ligger healing eller noget? Okay, oh, Annette. Han er inde i huset. Er han det? Ja. Han løber op af. Ja, det gør han godt nok. Ja. Han er udenfor. Ja. Phantom. Han er der. Det var der ingen, der så. Overhovedet. Hjælp! Hjælp! Kom, Mr. Gux. Han havde heller ikke noget midsmand, selvfølgelig han ikke det. Var der ikke en udenfor der? Eller var det bare mig, der skulle? Jeg tror, du ser syner. Og det nu. Ja, jeg kom til at skyde. Det, der skete, det var, at jeg skød ind i vindueskarmen med bazooka, og det er ikke godt. Det var så efter, at jeg fandt ud af, at jeg smidte min yndlings shotgun, så yes. Det er, hvad der kan ske. Ja, men jeg fik da skudt rampen under ham. Det var da meget lækkert. Okay, nice. Der ligger den. Wow. Så det vil sige, at vi har basically overlevet til det uden liv. Og vi har hjulpet hinanden op hele tiden, ikke? Men og hjulpet hinanden op, ja. Vi har været nogle rigtig lidelige pikke, det her. Det har vi. Hvad gør vi så nu? Hvad, skal du bruge en blå riffle? Nej, du tager den bare. Jeg har den. Ja. Nå, okay. Jeg har ikke noget brune, så smid den. Jamen, jeg har allerede en, så jeg fandt en skar. Jeg havde lidt hoved på, at der ville ligge noget hernede. Det gjorde det ikke. Der er ingen healing tilbage i den her lorteby, eller hvad? Ej, der var de min skidt. Ej, det var de bazooka-skud, jeg skulle bruge. Sæbe, nej. Jeg tog min bazooka. Hvad fanden var det? What? Hørte I ikke et eller andet sådan? Jo. Blød sådan en... Ja. Jo, der er den igen. Det var en emote eller sådan noget. Der var en eller anden troller også. Eller hvad? Jeg kan ikke forstå, hvad du skulle have. Jeg havde min mobiltelefon, der trollede. Wow. Short skat. Hey. Det var ikke meningen. Må jeg ikke få de bazooka-skud der, Sæbe? Hvorfor fryste? Der løber en deroppe, 300. Oppe på bakken. Altså lige herovre. Den høje bakke lige her, lige... Ja, det er svært at sige. Der, ja, han er det der. Der kan du ikke se ham. Jeg kan ikke se ham, nej. Helt derovre. Så nok lige bygge det der. Jeg er ikke klar på et skud. Enig. De går ned i byen, begge tungen. De er nede i byen. Nej, de er ikke deroppe, Gleksmann. De hopper ned. De er nede i byen. Okay. Jeg kan godt se dem, de er klamme derovre. Ramt tre gange. Ja. Fuck it, rigtigt. Ikke nok. Skal vi ikke bare storme dem og så håbe på, at de har noget healing? Gør vi det? Ikke nok. Hvor fanden er du allerede derinde? Hvordan fanden kom du derind? Han nåede lige pludselig at komme op, mand. Ej, hvor nederen, mand. Hvordan fanden kom du derind så hurtigt? Nej, nakker man sådan. Jeg er en jumper. Okay, så du teleporterede lige fra den ene af mappen til den anden. Hvad fanden? Nakkermand 3. Håben er, at det hedder healing, de små pikke der. Altså,
Altså vi er fucked, hvis det ikke er noget healing. Der er kun 14 mennesker tilbage i spillet. Vi har løbet, ja, hele tiden. Her. Vi har løbet hele tiden på, på fucking zero ud af life, altså. Hvad fanden? Stadig ikke fundet noget som helst. Ej, men helt ærligt, der er kun 14 mennesker tilbage, altså. Hvad fuck? Der er med et medkit og healing. Du tager medkit, jeg tager healing. Ja. Yes. Back in business. Ja, sådan semi, ikke? Der er kun 10 healing af, ikke? Du får stadig op på 75, da. Det er rigtigt, det er rigtigt. Der er penge, der bliver stivere og stivere. Fik du taget den skar, der var der? Nej, jeg kunne ikke se den. Okay. Vil du have bazooka? Fik du taget skaren? Skaren ligger stadig over. Og der! Den ligger der, mand. Hvad fanden? Mm. Fair nok, tak. Yes. Der er kun 10 tilbage. Det er det, jeg sagde. Der er ikke så mange tilbage. Jeg håber også, jeg klarer den skat. Hvis jeg vinder, så dedikerer den her til mig og til alle mine smukke seere derude. Og hvis jeg ikke vinder, så er den selvfølgelig stadig dedikeret til jer, så... Miramore. Du mangler ikke shotgun-skud, vel? Nej, jeg er 23, det må nok til jer. Og nakke jeg har 100 nu. Et par baddies. Ja, ja. Jeg har ikke brugt 23 selv. Jeg har faktisk ikke engang heller så mange byggematerialer. Jeg har kun 250 jern, eller er det også sten? Nej, jeg er også low. Jeg har kun 303. Det er ikke så meget der, efter vi har nakket så mange mennesker, så har de bare ikke haft skide byggematerialer, mand. Jeg får ikke så mange byggematerialer, jeg har tillidt til området. Og sådan nogle weak-ass bitches. Bygger du? Yes. Nej, hvad fuck? Ja, jeg sparede så lige det der mellemrum, det er væk. Det er fordi, jeg troede, den var blå, så jeg tænkte, den er sat, men det var bare ment, at den skulle sættes der. En kiste. Healing? Lidt flere med, den ligger den. Åh, okay. Så det er sygt. Jamen, så kan du gå, DG, det ved du godt. Ja, så det skulle være hurtigt jo. Det skal man nemlig. Der lå der en nede, en helt alene. Og der. Og en lækker, what? Der er en kun nok. Hey, hvad er det? Du tager kældstiler igen, altså hvad fanden er det for noget? Der kommer en løvende over mod ham der. Godt vi noget nakker, men endelig var noget at bygge om inden. Nu er han pisse aggressiv, ham der er tilbage dernede. Det må han gerne være. Det er okay. Han er sygt mad. Prøv at se, det skyder bare på luften. Ramp to gange. Nice. Han har ikke en skid liv, altså. Død der. Skød du ham, eller var der en, der skød ham? Ja, jeg skød ham. Shit. Han har ikke haft meget liv. GG, Marco. GG. Jeg skød ned herfra. Kun 300 tilbage. Vi er nødt til at spare lidt på vores building materials. Lidt præcis. Og så var ikke bare bygget eller sådan. Kald mig Jimmy! Ah, okay, det er kun 3 stykker, du skal sætte det. Det er ikke så meget. Det er vel 30, ikke? Bevares. Det giver mig, tror jeg på os eller hvad? Jeg tror, vi er vildt rart på jer. Vi sidder helt spændt her. Gør I det? Ja. Sige, jeg føler, jeg er interesseret med. Hvor fuck, der er sgu lige foran mig her. Hvor siger du? Lige her. Ja. Der er to her. Ja, okay. Okay. Jamen, så bor airdrop, bygger de lige op til det, eller hvad? Ja, eller det her om bag. Åh, der er nogen, der løber, der løber nogen 105. Den sidste løber derovre, han løber derovre. Han løber 105. Kom så, engage. Jeg kan ikke se ham. Han er prøvet at tage airdroppet, lige bag det lille skur der. Nå, det vil jeg ikke se. Vi skal have den fucking victory. Kan du skal der mange skud, det pisse skur der. Det er også lidt sten, jo. Og du kører, eller hvad? Skal have det kill der, jeg vil sgu vinde. Hvor er han? Gemt sig derovre? Hvad er det? Nej! Mig? Åh, det er dig! Åh, fuck, man! Hvor er han? Det ved jeg ikke, jeg kan ikke se ham mere, han er væk. Jeg kan ikke finde ham. Du løber bare rundt og camper med det der missil der, hvor er det åndssvagt. Har du flere tilbage i skud der? Jeg har 5. Okay. Jeg tror muligvis, han er i skuret sydøst for mig. Der er sådan et skur, han har bygget af træ, kan jeg se. Jeg kan lige prøve at skyde på det, hvis det er det der. Ja, han er der. Han er lige skudt efter mig. Skal du skyde mod den igen? Ja, jeg giver ham et her. Kan du se det? Nå, jeg kan godt se nu, ja. Men vi er bare ikke om missiler kan nå helt derovre. Han er lige kanten af zonen. Han er lider lige nu. Det er godt nok spæst. Ja! Med det nye missil, mand! Wow! Åh, se på dig! Yes.
Det gør det ikke, det der! Nej, det kommer! Du vinder ikke. Fuck, en lækker thumbnail fik der. Victory Royale, så flyver der et missil lige forbi mig. Altså. Yes! Danmark! Danmark! Det var fandme godt, jeg lige valgte at lige loot den der airdrop, der var nu. Det var eddermame en smuk victory. Hold da kæft. Hold da kæft. Tak skal jeg, fordi I gad at kigge ved navnet Gex. Danish Gamers navn, Danish Gamer, Majas, det er mig, og DG, og Sebert, og helt ordentligt, vi ses, ikke? Kan I have det fuldstændig? Jeg blev ikke carried, Sebert.